Her er det Michael. Nå, så har jeg fundet en lejlighed til at filme. Se, jeg har jo gået og rodet lidt rundt i dag, fordi jeg har haft ondt i benene. Så har jeg ikke rigtig kunne bevæge mig rundt, som jeg plejer. Så jeg har jo gået lidt rundt og kigget. Og så fandt jeg ham her. Se, vi kommer lige til at berøre loven om tiltrækning kort i den her video, fordi at, det er ikke tilfældigt, at jeg lige pludselig opdager en kompressor på den måde. Det her, det er ikke en hvilken som helst kompressor. Jeg har nemlig gået meget og tænkt på kølekompressor her den seneste par uger. Så lige pludselig så står den der nærmest der lyser op som et lystårn for mig, derovre, så jeg kan se, at der er en kølekompressor her. Og den ser selvfølgelig bekendt ud, fordi den ved jeg jo godt, hvornår jeg fik. Så nu forklarer jeg den historie først. I 2018 var jeg jo i praktik i en masse virksomheder som i forbindelse med skolepraktikken, hvor jeg har jo haft en lille smule problemer med at få læreplads nogle gange. Så har jeg jo så kigget. Så var jeg jo så nede og montere noget el i den kælder. Jeg siger selvfølgelig i gode grunde ikke, hvor det er henne. Nogen vil nok gætte det ret hurtigt. Der var så en sølvfarvet, og jeg vil tro, det var en Copeland kompressor. Som havde samme farve som den her. Som stod og kørte dernede. Det tænkte jeg jo ikke videre over, bortset fra, at jeg var helt vild med den kompressor med stofledning og sådan noget. Men kompressoren var nok vigtigst slag, det her. Nå, hvad er det, jeg prøver at sige? Ja. Det er vigtigt nu, når vi snakker om kølekompressorer. At huske, at interessen for kølekompressorer, den har vi snakket om på nogle af de andre videoer, så se den i stedet for, hvis I skal vide noget om, hvorfor jeg interesserer mig for køleteknik. Den korte historie var så bagefter, at ganske få timer efter, jeg set den kompressor i den kælder, så blev jeg jaget ud på en omvej, fordi så skulle jeg hjem og hente en kompressor, eller ud og kigge ved et kølefirma, der var så sådan en kompressor her, som godt nok ikke er semi-hermetisk, men det kommer jeg lige tilbage efter. Og så fik jeg den med hjem. Dengang der tænkte jeg også rigtig meget over budskabet i, at det dukker en åben, eller sådan en her op, i stedet for en semi-hermetisk. Men nu har jeg, tror jeg, har forstået det efterhånden. Så lad os nu tage den. Semi-hermetisk kompressor, der vil motoren være inde i her, men den vil stadigvæk være boltet sammen. En åben kompressor som den her, der er der rammetrækket, den er rammetrukket. Og det er noget, man bruger til biler eller i gamle dage. Nå. Altså, man kan sige, at jeg har jo rigtig faktisk interesseret mig både for åbne, altså rammetrukne kompressorer, kølekompressorer, og så semihermetiske, men jeg kan jo ikke få begge dele. Så går man jo så ind og finder det bedste to verdener, og det er jo sådan en her, der ligner, der har den samme sølvfarve som semihermetiske, men som er åben. Så har jeg lige modificeret den lidt her. Sådan at den ikke... så jeg ikke skal bruge strøm til at holde drivhjulet sammen med drivenheden. Fordi normalt så er det jo strøm, der skal sættes til her, et eller andet sted her, for at den trækker ned og kører kompressoren rundt. Ellers vil den bare køre rundt. Det er sådan en slags kobling, elektrisk kobling, der er her. Den har jeg jo selvfølgelig omgået med den her. Så bisset, så ja. Det er længe siden, jeg har snakket om køleteknik. Og derfor tænker jeg, at jeg giver den gas i den her video med det køleteknik. Ja, nu har jeg godt nok ikke, nu er det godt nok lidt anderledes lige nu, fordi alle skal være hjemme. Og jeg ikke har hele huset for mig selv lige nu. Så, og de gange, hvor jeg har huset for mig selv, der prioriterer jeg nogle andre ting. Men det skal nok blive bedre. Fordi jeg har masser af tørfiltre og skueglas og sådan noget liggende. Jeg har to af hver, tror jeg. Og det er rigeligt. Så, den her kompressor. Så er der så det her køleanlæg her. Ikke? Se, problemet er, at dem, der skulle have haft det her køleanlæg, de har ikke afhentet det. Så jeg begynder jo nok snart at lade det samme og bruge det selv, når jeg flytter ud for mig selv. Så tænker jeg egentlig, at jeg sætter det samme og bruger det selv.
fordi der ikke er nogen, der har gjort krav på det. Så. Derfor. Så hvis det ikke sker, inden jeg er flyttet her i starten af april, så vil jeg altså bruge det selv, det køleanlæg. Ærligt talt. Nu har det stået der rimelig længe. Yes. Så skal vi have loven om tiltrækning nu. Spørgsmålet er jo, er det tilfældigt, at jeg oplever, at jeg lige pludselig får et hint om, at der ligger sådan en her over, som jeg jo selvfølgelig godt ved ligger der, men som jeg ikke kan huske noget om, hvor glad jeg var for. Det er jo et godt spørgsmål. Fordi rent faktisk, så tror jeg ikke, at... Se, nu har vi jo haft den her drøm, der hedder... VG... vel, den der VG-drøm der, altså den der drøm med efterskoletrøjerne, den har vi nemlig haft til opfyldelse nu. Den har været bragt til opfyldelse. Så har vi så den her drøm her. Vi har nemlig et lille uløst mysterie fra 2018 af. Nemlig den drøm, hvor jeg render rundt med en kølekompressor. Jeg begynder nemlig at tro, at det ikke er en skrotplads, jeg render rundt på, men at jeg render rundt med en kølekompressor. Det er helt sikkert. Og jeg tror nemlig, det er den her kompressor her, jeg render rundt med i den drøm. Den skrotplads, jeg render rundt på, er ikke en skrotplads. Det er et lager, en jobsamtale, you name it. Hvad det kan være. Jeg tror nu nok, at det er... jeg godt ved, hvor den jobsamtale er henne. Og den kølekompressor derfor er i drømmen. Men jeg kan ikke være sikker på, at det er selve jobsamtalen, kølekompressoren er med inde ved. Det er det jo nok ikke. Jeg tror, det er... Vel, hvad skal jeg tro, det er? Et eller andet, der ligger lige oppe af jobsamtalen. Og det er derfor, drømmen er så kryptisk. Fordi den næste drøm, der kommer, som jeg har angivet ved 4500X-kodenavnet, den antyder jo noget om der, hvor jeg har været, hvor jeg blev udlært elektriker. Den antyder jo noget om mit lærested. Men fordi jeg ikke er der mere, så tror jeg rent faktisk, det handler om, at det er en transformerstation lige i nærheden. Og det er jo noget med flowhastigheder, jeg har regnet ud, som gør, at jeg tror, det også forholder sig sådan. Fordi flowhastigheden i Sigsimon 4500X-strømmen, den er rigtig, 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 rigtig høj. Den er faktisk ekstrem høj, den flowhastighed. Så jeg kunne godt formode, at den drøm, den handler om den transformerstation, der ligger inde i nærheden der. Og se, hvad skal det så betyde? Jo, det betyder så, at jeg måske har drømmejobbet, når den drøm går i opfyldelse. Se, 4500X-drømmen, den er kun en tilstandsdrøm, skal jeg lige huske at sige. Altså, der er ikke nogen indgangssymbolik til, hvorfor de forskellige ting dukker op. Altså, også de to efterskoletrøjer, der er vist i den drøm. Der er ikke nogen symbolik, der fortæller, hvordan de dukker op. Hvilket jo selvfølgelig ikke er helt usandsynligt, fordi at de trøjer, de allerede er dukket op i den drøm. Altså de er simpelthen dukket op, inden at drømmen går i opfyldelse. Fordi det eneste, der sker i slutningen af drømmen, alt i drømmen er tilstand. Også i 8-ball pool, som er i den drøm, der er det tilstand. Men jeg ved det virkelig ikke, hvorfor det handler sådan. Nej. Så er der så interessen for kølekompressorer. Interessen for køleanlæg, den er jo gammel, og det jeg har snakket om det i nogle af de andre videoer. Med Søhøjlandet, med den der kælderskagt, med den der kompressor og sådan noget. Så det tænker jeg ikke, jeg ripper op i igen, fordi så må I se de videoer først, inden I ser den her. Nej. Det er sådan set den nemme del af det her. Så er der det næste spørgsmål. Drømmejobbet. Se, nu skal vi jo til at snakke om,
den her krig, der kan være mellem interesserne til tider, nemlig mellem køleanlæg og højspænding og luftkompressorer og fjernvarme og spildevand. Det er fem meget, meget, meget stærke interesser, men interessen for køleteknik, det er den yngste interesse. Det er faktisk den yngste interesse, kan man sige. Den kommer jo fra 2004 af, fordi det er tidligst der, vi kan have været på lejerskole. Så det er selvfølgelig 2004, at den interesse kommer fra. Alle andre interesser stammer længere tilbage, altså fjernvarme og højspænding, eller fjernvarme og rundindføring, rent faktisk hedder det dengang. Det er jo jagtvejstof. Og hornindføring Ultima er sådan set lidt tricky, fordi den kun eksisterer i Assens, og dermed ligger i krystalletiden. Fordi krystalletiden, som vi også er i nu, vi er i krystalletiden nu. Men krystalletiden i 2000, i nullerne, den var jo delt op, fordi når at inde i børnehaven, der var det jo ikke krystalletiden, for der var ikke noget flow, næsten. Der var næsten ikke noget flow dengang. Men hjemme, og i Assens, der var krystalletiden der, i bedst velgående. Og nu er vi så nået til et punkt, hvor krystalletiden den har samlet sig ud over det hele. Ja, den har så. Og derfor skal vi selvfølgelig snakke lidt om, hvilke signaler jeg får fra universet. Fordi det kunne jeg godt tænke mig, at det er lagt, at gøre lidt i. Bare en lille smule. Se, loven om tiltrækning. Jeg har jo hørt en masse ting, og jeg har været inde og læse en masse om det igen, fordi der er masser af ting, jeg ikke forstår, hvorfor det sker sådan, som det gør nu. Men nu begynder jeg at forstå det. Et af tegnene for universet, det er, at du får en masse, hvad skal man sige, lyse idéer hele tiden, som du ikke ved, hvor kommer fra. Det her, det er altså en af de lyse idéer, jeg har fået ved at hente den kompressor ind igen, som jeg ikke vidste, hvad jeg havde fået fra. Bortset fra, at jeg selvfølgelig godt ved, at det er en meget, meget, meget kraftig kompressor, og det er en meget, meget, meget værdifuld kompressor og kostbar kompressor. Men jeg vidste ikke, det var så kraftfuldt. Så interessen for køleteknik er altså kraftig. Nu skal vi snakke lidt om modstandskarakteristik. Fordi at vi har den her epidemi, eller pandemi, eller hvad man nu kalder det. Så skal vi til at snakke om modstandskarakteristikker. Og vi skal til at snakke om impedanser, og vi skal til at snakke om gennemgang og sådan noget. Vi skal selvfølgelig ikke have ellelærer. Det skal jeg nok huske lige at sige. Vi skal nemlig snakke om, hvordan ønsker de opfører sig i universet. Loven om tiltrækning vil altid finde den nemmeste vej at opfylde dine ønsker på. Nu har jeg hørt på en masse videoer, som alle andre har lagt op omkring loven om tiltrækning, og jeg har fået mange gode inputs. Nogle af dem synes jeg måske er bedre, og nogle af dem synes jeg måske ikke er så gode. Men der var en, der sagde noget, som jeg blev rigtig, rigtig, rigtig glad for. At han lavede en video, hvor han faktisk gik ind og fortalte det her. Måske på en lidt anderledes måde, end jeg fortæller det på. Han snakkede jo noget, og det er en, der hedder Søren Ekstrup. Estrup, eller Ekstrup, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal udtale det. Han snakkede om, at det med at få loven til at tiltrække den til at virke, det kræver også, at du kan bryde den sociale arv, og dermed kan man skal ikke vedkende sig omgangskredsen, ens omgangskredses økonomiske situation og sådan noget. Det skal man lade være med at vedkende sig. Og se, det er jo en god måde at sige det på. Det er jo også en af de ting, JHS-metoden den er specialiseret i, og nemlig at opløse energi fra omgangskredsen og hælde den ud igen.
Men det bliver gennemgået i en anden video, som jeg laver, har lavet, nytårsspecialen, hvor jeg fortæller, hvordan den virker. Fordi at, men jeg kan lige gengive kort, at ADHS-metoden gør brug af et opløsningsmiddel, som opløser din omgangskreds syn på dig, og alt den negative energi, så bliver det simpelthen opløst og smeltet ud, og så lukker man det ud i universet som sådan en mærkelig mix af alt muligt. Hvor så den negative energi meget, meget hurtigt vil fordampe. Og det er nemlig noget, jeg har udviklet. Se, jeg har egentlig ikke brugt JHS-metoden endnu, men nu er jeg så begyndt at bruge den rent faktisk. JHS-metoden. Og det er jeg, fordi at jeg synes, det går for langsomt med drømmejobbet, så nu er jeg begyndt at bruge den rent faktisk, og den virker faktisk, og den virker hurtigt nu. Men jeg tænker, jeg kobler nogle udvidelsesting på, så jeg får nogle ekstra ting med i JHS-sløjfen, og det har jeg også gjort. For at få den til at virke, den sløjf. Men fordi vi har den pandemi, og fordi jeg ikke bare kan få drømmejobbet hævet ind bare så let, så vil loven om tiltrækning måske finde en midlertidig løsning. Måske en lottogevinst, måske et eller andet, der giver et par millioner. Det er svært at sige, så der vil loven om tiltrækning måske finde en anden vej, alternativ vej her. Eller universet finde en alternativ vej. Det er også derfor, jeg egentlig ikke er så ked af, at jeg har haft ondt i knæet, selvom jeg har været lidt dårlig her de sidste par dage. Det er fordi, jeg måske er ved at indse, at det er et signal for universet om et eller andet stort. Fordi jeg ved ikke rigtig hvorfor, men nogle gange så begynder mit knæ også at gøre ondt, hvis jeg har nogle stærke følelser eller nogle stærke energi. Det er ikke kun, når jeg har overbelastet det, men det tror jeg faktisk, jeg har her. Men alligevel går jeg og lurer lidt på, om det skyldes noget andet. At det knæ simpelthen gør ondt, fordi at der er ved at ske et eller andet. Godt. Og det er derfor gør ondt, fordi det siger til mig, at der er ved at ske noget. Måske. Måske. Nå. Køleteknik. Altså, køleteknikken, det er jo en ung interesse, og den er stadigvæk i vækst hos mig, fordi at det er fjernvarme og højspænding selvfølgelig også. Det er også i vækst hele tiden. Fordi alle mine interesser rent faktisk vokser. Nyd lige det her billede af den her flot kompressor. Nyd lige. Kæft, hvor jeg nyder, at jeg har hentet den. Det her, det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Se, loven om tiltrækning vil selvfølgelig kunne tiltrække en masse penge nu, fordi det har jeg også bedt den om. Rent faktisk. Men kun sekundært. Altså, drømmejobbet frem for alt, det vil også give en masse penge, det drømmejob der. Så har jeg bedt loven om tiltrækning, om at tiltrække nogle ekstra penge her til lige her i kanten af epidemien. Så når den er væk, så kommer det. Men som jeg sagde før, universet vil selvfølgelig følge den vej, der er mindst modstand på. Så, hvis drømmejobbet ikke kan komme af en anden mærkelig grund, så vil det formentlig være en stor jackpot-gevinst på flere hundrede millioner, som er dukket op. Og det vil jeg faktisk ikke benægte, at det er sådan, det hænger sammen. Og det er måske mig, der det, de ikke snakker om, de andre, når det er loven om tiltrækning. At universet vil altid finde den vej til dig, som er nemmest. Altså, nogle steder læser jeg selvfølgelig det, og det er rigtigt. Det der med, at universet vil finde den letteste vej at opfylde dine ønsker på. Nogle steder står det egentlig ret nemt. Men, hvad skal man sige?
Så jo, interessen for køleteknik, det er selvfølgelig også et signal om, at, at drømmejobbet kan være på vej. Fordi sidste gang, jeg var så interesseret i køleteknik, og sidste gang, jeg fik så mange input fra køleverdenen, der dukkede Hornen Føring X op i det år der. Det var 2018, selvfølgelig. Der dukkede Hornen Føring X op. Og Hornen Føring X er en af de kraftigste hornindføringer, man kan få. Men jeg lyttede ikke til de signaler, jeg fik fra universet, da jeg var henne ved vinteren og henne i foråret 2019. Der burde det måske have været lidt mere ops på, hvad universet sendte mig signaler. Det blev jeg hurtigt opmærksom på i sommerferien. Og nu tror jeg, det er sådan stille og roligt slivet ind, hvad det er, jeg skal og hvad jeg ikke skal. Så det var egentlig... vi har egentlig 7 minutter tilbage af effektiv videotid, så jeg tænker egentlig alligevel, at jeg springer ind i det med køleteknik. Og det med interessen for køleteknik alligevel. Også fordi det er så længe siden, jeg har filmet, så jeg synes, I skal have noget for pengene den her gang. Nå. Da jeg var lille, der var jeg jo på lejerskolen med skolen. Den skole, jeg gik på dengang, det var Skrillingeskolen. Så var jeg jo selvfølgelig op, før fanden fik sko på om morgenen, fordi jeg var nede til hoppepuden. Så gik jeg jo derned, og det var jo nok 7:30, da jeg gik derned. Den kørte ikke, hoppepuden. Hvad gjorde jeg så? Jamen, jeg tror faktisk, så gik jeg ned til hovedbygningen, ned til en kælderskagt, og der var sådan en kølekompressor. Jeg tror faktisk, der var 2 kondenseringsaggregater, så der kan nok passe, der var 2 kompressorer. Den ene kompressor, den lød egentlig meget fint, bortset fra den sagde, og den anden, den havde jeg sgu ikke godt, og nu skal jeg nok lige nok lade være med at grine af mig, når jeg prøver at gengive den lyd, og den sagde, om det var propellen, der skravede mod kondenseren, eller det var kompressoren, der ikke var god, det ved jeg ikke, men det lød sjovt. Og sådan kørte de på skift. Og nogle gange så glemte jeg jo selvfølgelig lige, at hoppepuden var tændt, fordi jeg sad og kiggede på det der. Det vil jeg altid gerne lige forklare. Fordi det er en rigtig god historie. Det var sådan, interessen for køleteknik opstod med meget stort flow. Fordi i første par år på Skrillingeskolen, der var et enormt flow, enorm udvikling og enorm vækst i interesserne. Men det er først nu, for alvor, jeg er begyndt at kunne gøre dem konkrete. Altså, det her vi aldrig kunne lade sig gøre inde på Skrillingeskolen. Det her er altså noget, jeg har haft mulighed for nu at køre ud og hente den. Så det er sådan, interessen for køleteknik opstod. Interessen for højspænding og hornindføring og fjernvarme, den er ikke opstået. Den har været der altid. Så den kan jeg ikke rigtig forklare, hvordan den er opstået. Fordi det er noget, der ligger ud over min viden at forklare. Men der er noget andet, jeg kan forklare. Nemlig, hvorfor at der snakkes så meget om Victoriastrædet, og også Jürgen Sandewitt. Jamen, altså kompleksiteten i Jürgen Sandewitt er enorm, og faktisk for så lidt. Victoriastrædet, det var sådan set en mere almindelig overgang, som skulle laves. Den var også vanskelig, Victoriastrædet. Jeg tror faktisk, at pandemien har hjulpet mig lidt her, den her gang her, med overgangsstationen her. Den har faktisk ikke været så svær på grund af pandemien. Og det er jo selvfølgelig godt, både godt og skidt. Fordi lige så snart pandemien forsvinder, så er Danmark stadigvæk i ubalance. Og det kan jo give grobund for alt muligt pis og lort. Men i mit tilfælde, der skal jeg være klar, når det hele det kommer til at slå tilbage, og der kommer den økonomiske vækst eksploderer. Fordi jeg jo er den opfattelse af samfundets økonomi og folks økonomi er ligesom en fjeder, man har prøvet at holde tilbage, en fjeder tilbage,
på grund af den her pandemi, og lige snart den er væk, så kommer den. Så der kommer nok en økonomisk vækst, der siger Sparto her i løbet af et par år. Og det vil altså også give god anledning til drømmejobbet. Med mindre jeg vinder 570 millioner på et eller andet tidspunkt, så er det jo selvfølgelig ikke drømmejobbet, jeg går efter. Og som det er nu, så vil det jo selvfølgelig være den hurtigste vej op, vil give mig endnu mere frihed, og give mig mit eget hus og mit eget drømmehus og sådan noget. Det vil selvfølgelig være at vinde 570 millioner. Men som det ikke er, så tror jeg rent faktisk, at det er altså 50-50, om jeg vinder den der store jackpot, eller jeg kommer ud og får drømmejobbet. Og der kan også ske begge dele. Det er nemlig heller ikke umuligt. Så nu må vi se. Og så håber jeg, I har nyt, at jeg lige har vist jer en kompressor fra 2018 af. Fordi at, det vil der komme meget mere af, det her review-videos der, med hvordan forskellige ting er opbygget. Også fordi, at nu sker der nemlig noget kæmpe stort, som jeg bliver rigtig, rigtig glad for. Og derfor skal I alle sammen lytte spidsøre herinde på YouTube, når det begynder at ske. Ha' en rigtig god dag. Hej hej.